God søndag aften. Der er pomfritter om 7 minutter. Tænk på at lave en eller anden form for Netflix-video. Jeg er nået til episode 14 nu. Jeg synes, den er rigtig spændende. Lad os tænde noget lys, fordi det her videokamera er godt i lav lys. Jeg er nået til episode 14, sæson 1, men der er altså 7 sæsoner med 25. Så det er 175. Men hvis jeg nu ser 5 om dagen eller sådan noget, ja, så skal jeg jo til at dippe der. 175 episoder. Nej, nu har jeg jo på, så skal jeg jo trække minus 14. Ja. Dippe der med 5. Ja, det er 32 dage, så jeg kunne faktisk godt prøve at sende færdig inden 1. november det her. Det skal altså ikke tage de sidste 2, altså 5 måneder eller sådan noget. Kom igennem den der Star Trek fra 1968, den første der. Der var kun 75 episoder i. Så det skal vi ikke gøre den her gang. Må prøve at se, om jeg kan gøre den her færdig. Måske nærmest inden min fødselsdag, inden 1. november. Så har jeg hele næste uge plus 4 andre uger, det tror jeg måske godt. Så skal jeg se 4-5 episoder om dagen og nogle gange lidt mere. Så det kunne jeg godt gøre. Så jeg skal bruge Netflix her til at komme igennem den her vinter her. Jeg må prøve at gøre det på den samme måde igen. Med at jeg betaler mine regninger for eksempel 3. oktober og så. Må jeg bare forsøge at hygge mig hjemme med noget cola, saftevand, Netflix og YouTube og sådan lidt. Og så komme igennem en uge gang, ja. Så der er vist der er en video, jeg lige skal putte op her. Men faktisk også lige nå at, det behøver sikkert være så langt den her. Også godt lige nå at uploade den her.